Hej og velkommen til Putfiskeri. Jamen, udpakning. Jeg har modtaget en pakke, eller bestilt en pakke. Fandt på den, stødt på den her lille, sjove gadget. Sådan en fish finder, som ekkolod, lidt ligesom på en båd, hvor man sejler rundt, og så kan du finde din, din fisk. Så har de lavet sådan nogle, du kan koble til din smartphone eller din app ting, hvad pokker de hedder. Sådan en Apple tablet, yes. Det er ikke lige meget normalt, men altså hey, vi skal prøve noget nyt en gang imellem, så tænkte vi skulle prøve sådan en her. Der findes et par forskellige på markedet. Den her, det synes jeg, det var den, der havde de bedste ratings og lod til at være de bedste, og den forhandles i Danmark. Så lad os se, hvad der er. ,50% ekstra working time. Vi må gå ud fra, at det sidder inde i det er den her. Deeper. Mount to boat. Cast from bridge. Cast from shore. Vi skyder på, at det her det skal pilles af. Og indenunder der er sådan nogle huller, hvor man kan skrue sådan en sådan en lille dims her i. Et lille øje, som du så binder i din fiskesnøre. Og så kan du kaste den her ud. Den flyder i overfladen. Og så kan du afsøge, hvor dybt der er, om der står flokke af fisk og så videre, så videre. Om den kan bruges til ørredfiskeri, det ved jeg faktisk ikke. Det skal testes. Men ellers så fisker jeg jo også alt muligt andet, så om ikke andet så karpefiskeri og flere andre ting vil den nok have, større ret. Men altså, det skal helt sikkert prøves til ørredfiskeri. De her dage, hvor søen bare ser helt, du kan ikke se dem, de står bare og trykker sig på bunden eller et eller andet. Jamen, så håber jeg på, at den her, den kan afsløre dem. Så. Der var også en lille fin pose med. Så kan man lige proppe den af. Og klippe den med bæltet. Det er sgu da smart. Eller noget. Og ellers er den ikke større, end den kan være i fisketasken. Jeg tror, jeg vælger at have min i min fisketaske. Og det er jo det. Nu får vi at se, om den virker på et eller andet tidspunkt. Jeg har lige fået den ind ad døren, så jeg har ikke testet den endnu eller noget som helst. Jo. Jeg tænkte bare, nu skal I se min nye gadget. Knækker ikke, og jamen, der går nok ikke længe inden jeg får den her testet. Så man kan skrue den fra hinanden og så lade den op. Der er så også noget, et ladekabel med, til du kan lade den op fra din computer og sådan. Så, super smart!